Ja, det var det nede på, vi sagde, Vestmarken, ja. Fordi så kan vi høre dem. Der er jo der sort sol ud over skoven i Skanderborg. Det er der bare ikke længere. Hvorfor alle de steder, de må være døde? Altså, de må... Ej, nu kommer der. Der er ikke så mange steder i Danmark, så her. Det var en stor, den der flok. Det er virkelig at sige, men... Så kommer mange flere. Ja, de ryger lige ned. Ja, bum, det går så godt, er de der bare. Kan du høre den nu? Ej! Ej! Det er jo en skål, men det er jo en skål, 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 det er jo en skål,